sammen, velkommen til Survival Games, eller Hunger Games, og velkommen til min kanal, jeg skulle lige sige, The Mind Gamery, det hedder min anden kanal, det hedder den her kanal ikke, ja, altså, vi spiller Hunger Games, og selvfølgelig håber vi på, at vi kan vinde sådan lidt, ja, det er jo altid dejligt at vinde i Hunger Games. Men jeg synes, jeg har startet pænt godt ud. Hvis jeg får en stik, så kan jeg lave diamantsværd. Jeg så blevet lige velkommen til min kanal, det er Chicken Rider. Det ved jeg ikke engang, om jeg har fået sagt. Jeg er simpelthen så stresset, at jeg glemmer alting. Men holy shit, holy shit. Var det vildt. No. Det er en god start, synes jeg. Bare lige en stik, så ville det jo køre sindssygt. Jeg har faktisk aldrig prøvet at have et diamantsværd rigtigt. Jo, det har jeg så, men altså ikke i Hunger Games. Det har jeg faktisk ikke. Det har jeg måske, men ikke inde på den her server i hvert fald. Som der er en dansk server, der hedder Ever PvP, tror jeg den hedder. Jeg skal prøve lige at komme derop. Det kan jeg jo meget ikke. Hvad er forskellen? Bum. Hej, hvad sker der? What? Okay, Okay. Kom nu. What, der er deathmatch allerede? Det kan være, at vi spiller en runde mere. Jeg ved det ikke. Det er et... What? Deathmatch allerede? Og ja, så godt. Jeg var heller ikke klar. Dammit. Til det jeg kan rigtig... Ham der, han er fucked. Okay, jeg tror vi timer mod ham, der er den store. Fordi... Holy shit. Whoopty. Okay, kom så. Oh fuck, jeg har ikke flere pil. Oh no. No way. Jeg vandt. Holy. Jeg vandt. What? Det der, det forstår jeg ikke rigtig noget af. Oh my god, jeg vandt. Oh my god. Jeg vandt. Holy. Oh my god, jeg kan ikke tro det her. Men altså... Så tror jeg ved ikke, om vi spiller en til runde. Men hvad for en spillede vi lige egentlig? Gå ind på Cassiopeia. Var det den her, vi spillede? Ja, det var det. Men ja. Tabte lige min mus. Alle join. Sådan der. Jeg ved ikke, det bliver en første video special eller noget andet. Tror jeg. Det bliver ikke så lange videoer. Jeg kommer op på min kanal, det bliver sådan minigames og sådan lidt måske. Jeg ved ikke, det ser ikke ud som om der er en eller anden, der starter, så altså, jeg ved ikke, om vi bare skal slutte af nu, eller, ja. Nu er der nogen, der kommer ind på den der, sådan der, ja. Så mangler vi, sådan der, men altså, jeg glæder mig. Der er en guldcreeper, og der vand. Nå okay, jeg tror det lignede et vandtårn. Skal jeg team? Nej, det tror jeg ikke. Der.
Så spillet starter om 4 sekunder. Og så... Holy shit. Okay, ikke rigtig noget godt. Okay, der var ikke mange, der gik ind på midten, kan man sige. Boom. Og ikke noget skade, men ikke noget skade. Okay, godt. Den, der kom ind på midten, blev virkelig stærkt. Okay, dø. Nej. Holy shit. Oh, Iron Chest Plate. Holy shit. Palle. Gå væk med dig, Palle. Gå væk, Palle. Okay, og så tager jeg det der sværd, og så run for it. Noahs Ark. Gå væk med dig. Holy fuck. Okay. Oh, yes. Der kunne jeg lige så godt selv have været død. Det er det sindssygt. Hvis jeg vinder 2 spil i træk. Stensværd. Så. Var der overhovedet noget i den der? Jo, det var der. Jeg tror, jeg havde tjekket den der kiste. Det kan jeg ikke huske. Helt ærligt. Er der noget af de der kister? Jeg ved ikke. Der er kun 4 spillere tilbage. Holy shit. Trap chest. Boom. Nej, ingenting. Desværre. Hov, den der kan der være noget i. Nej, den er blevet lootet. Er der nogen tæt på mig? Der er ingen inde på det her skib. Hej med dig. Han... Holy shit. Lol. Holy shit. Jeg er faktisk tæt på at dø. Ikke kom tættere på. Ikke kom tættere på. Jeg siger det til dig. Regeneration, boom. Han kommer tættere på. Han kommer ind til mig. Han kommer der. Dødskamp. Never. Wow. Uda. No. Nej. Hvor uheldigt er det der. Ham der er der. Og holy shit, så er ham der. Har jeg nogen ting? Power 1, Regeneration, Golden Apple. Sådan der. Jeg burde meget gerne vinde. Boom, død. Okay, så er det mellem os to. Kom så. Holy fuck. Kom så. Yes, jeg vandt. Yes. Så tror jeg, vi slutter episoden af her. Det gik rigtig godt, det her. Jeg har ligesom spillet 2 spil i træk, og jeg vandt begge gange. GG, sådan der. Men altså, hvis I vil se mere Hunger Games, så smut et like. Subscribe, for I kan miste nogle videoer. Ja. Og ja. Nej, der er ikke noget. Men altså, mange tak fordi I så med. Ja. Jeg synes selv, det var faktisk pænt fun. Det ved jeg ikke med jer. Men altså, holy shit, der... Nej, der var en usynlig blok. Men mange tak fordi I så med. Hej.